Rødhætte. For længe siden i en lille landsby boede der en lille pige med sin mor i udkanten af skoven. Alle kaldte pigen Rødhætte på grund af hendes skinnende røde kappe med en hætte, som hendes bedstemor havde lavet til hende. Vær sød at aflevere den her kurv med brød og godter til din bedstemor, for hun ligger syg i sin seng, sagde hendes mor. Gå igennem skoven, men lad være med at snakke med nogle fremmede på vejen. Da lille Rødhætte sprang lystigt hen ad skovstien, imens hun nød solskinsvejret, den blå himmel og fuglene, der sang i trætoppene, mødte hun den store, stygge ulv. Hvor skal du hen? Spurgte ulven. Jeg skal hen for at aflevere den her kurv til min bedstemor, svarede Rødhætte. Hvorfor plukker du ikke nogen blomster til din bedstemor? Det vil hun blive glad for, foreslog ulven. Det er en god idé, sagde Rødhætte og takkede ulven. Imens Rødhætte stoppede for at plukke blomster, løb ulven igennem skoven hen til bedstemorens hytte, meget sulten. Da ulven kom til huset, skræmte den bedstemoren og låste hende inde i et mørkt rum. Så tog den bedstemorens natkyse og briller på, den lagde sig i sengen, hævede tæppet op over sig og ventede på, at Rødhætte skulle komme. Rødhætte kom og bankede på bedstemorens dør. Det er mig, bedste, sagde hun. Kom ind, kære, svarede ulven med en rusten stemme. Jeg er i soveværelset. Hallo, bedste, sagde Rødhætte muntert. Så stirrede hun. Sikke nogle store øjne, du har, sagde hun. Det er for, at jeg bedre kan se dig, knirkede ulven. Sikke store ører, du har, sagde Rødhætte. Det er for, at jeg bedre kan høre dig, knirkede ulven. Og sikke nogle store tænder, du har, sagde hun. Det er for, at jeg bedre kan æde dig, råbte ulven og sprang på den lille pige. Lille Rødhætte vendte rundt og løb ud af hytten, mens hun råbte, Hjælp! Hjælp! En brændehugger kom forbi, hørte hendes skrig og fandt lille Rødhætte, der fortalte om den stygge ulv. Da brændehuggeren kom ind i hytten med sin økse, blev ulven så bange, at den løb væk, og man så den aldrig mere. Efter Rødhætte havde låst sin bedstemor ud, fortalte hun hende det hele. Hendes bedstemor kyssede hende og sagde klogt, Husk, lille Rødhætte, du skal aldrig snakke med fremmede. Slut.